Hej med jer, og velkommen til hjem hos mig. Jeg hedder jo Henriette, og jeg er også strik og sludder. Jeg har jo nogle ting, jeg gerne vil tale mere om, eller vise jer, som er strikrelateret. Jeg ved bare ikke rigtig lige, hvordan jeg skal gribe det an den her uge, fordi jeg er ikke helt på toppen, men det hører jo mig sige sådan cirka mere eller mindre hver anden gang, jeg laver noget her. Og det er, som det plejer. Så nu ser vi, hvordan det går. Jeg prøver at kigge nedad. Sidste gang jeg optog, der kunne jeg se, at jeg har hele tiden det der blå genskin, og jeg har endda rullet gardiner ned og sådan noget. Altså, det er simpelthen umuligt at undgå, så jeg prøver at se, om jeg kan huske at kigge en lille smule nedad, så jeg ikke får alt det der genskin i mine briller hele tiden, fordi det var jeg da selv ved at gå fuldstændig amok over, da jeg kiggede min episode igennem sidste uge. Men ja, I ved det jo. Det er som det er. Vi er glade amatører også, der sidder podcaster, og der er som regel altid et eller andet, der ikke er sådan helt toptjekket. Sådan er det. Velkommen til. Vi har jo ramt påsken nu. I dag der er det fredag, langfredag. Det er den 29. marts. Og hun skal lige se, ja, der er stadigvæk noget blåt. Ja, det er den 29. marts. Og jeg havde egentlig jo haft en forestilling om, at jeg skulle sidde her og køre påskekylling og være sådan total. Ja, så bliver det ikke, men så bliver det noget andet i stedet for. Det er min episode nummer 177, så vidt jeg kan regne mig frem til. Så har jeg siddet nogle gange efterhånden. Og jeg ved jo også, at de uger, hvor jeg ikke udkommer, der får jeg nogle gange besked om, at fra jer om derude, at ja, øvebøves, der kom der ikke noget nyt, men til gengæld så er der et helt kæmpe stort bagkatalog, så man behøver ikke at leve tør, hvis man lige trænger til lidt strik og sludder. I dag er der mange ting, som sagt, jeg godt kunne tænke mig at hygge mig med at tale til jer om. Og hvor fanden skal jeg starte? Jeg kan starte med at sige skål og velkommen. Glædelig påske. Det er simpelthen voldsvagt. Jeg har jo faktisk en masse, jeg gerne vil vise. Jeg kan jo, ja, hvis vi starter med, hvad jeg har på. Min ugens topperware. Ugens potterware, det er jo min hver topberedt fra det første år, som vi lavede topberedt. Og det er denne her. Det er en velkendt model, der hedder Scrappy Striber, hvor jeg simpelthen bare har leget lidt med farveforløb. Og jeg ved, det har nok været sidste år på et tidspunkt, så jeg talt om, at jeg ville pille den op, fordi den blev for lang. Den er faktisk, i hvert fald, den er i virkeligheden det her stykke for langt, men nu hvor jeg har sådan gået med den nogle timer og sådan noget, så kravler den lidt op, og så sidder den sådan set egentlig meget fint. Så i virkeligheden er den jo bare, så må den bare hænge sådan. Den er lidt for stramt lukket af, så kanten er ikke sådan særlig elastisk, og det kan godt irritere mig lidt. Men altså, jeg har den på, og den sidder faktisk rigtig fint. Og jeg har ikke haft brugt den ret meget, fordi jeg har været sur på den. Men nu kan jeg da egentlig godt undre mig over det, fordi nu synes jeg lige pludselig måske, den er meget fin. Og det er jo lavet af håndfarvet garn i farveforløb. Og altså, jeg har vist den frem flere gange, så der er ikke så meget grund til at bruge tid på det. Jeg kan ikke specificere. Jeg vil tro, det alt sammen er lavet af håndfarvet garn op fra Etiarn. Men nogle af farverne laver hun jo ikke mere, så det giver heller ikke mening at sidde og fortælle, hvad der er lavet af, fordi det er way past. Så lad os bare sige, at den er lavet af håndfarvet garn. Den er strikket ud fra Scrappy Striber. Og så er den skide slået. Der er jo mange af jer derude, der allerede har strikket den, og I ved, hvordan den forløber.
Gud, det her, det kan godt komme til at gå op ad bakke, var jeg lige at sige. Jeg skulle lidt spændt på, om jeg kan det her. Okay, i år har jeg jo så også sammen med Dorte kørt vi har jo gang i at være topberedt 24. Og mens jeg sidder og taler og prøver at holde den her cykel kørende, så kan jeg bare se det her blå lys ind i mine briller, og det irriterer mig helt vildt. Men hvis jeg tager dem af, så kan I for det første se, at jeg har de her kæmpe nettoposer under øjnene til gengæld, og så kan jeg faktisk ikke se en skid. Jeg kan simpelthen ikke undvære mine briller. Jeg beklager. Men jeg kan selv se, hvordan de... Måske hvis jeg tager dem lidt ned. Ja, hvis jeg har dem hængt lidt ned på næsen. Beklager. Der er genskidt. Og jeg er jo blevet færdig med den første. Jeg har ambitioner om selv at nå 2 topper i årets hver topberedt. Og den første, jeg har strikket, den er jeg jo blevet færdig med. Og den ser sådan her ud. Og sådan her. Og den skal vi altså lige gennemgå lidt, fordi jeg har jo strikket i det har jeg ikke taget med. Årets første, eller dagens første kiks i den her hvide Elastico. Jeg henter den lige, fordi ellers så giver det overhovedet ingen mening. Det var sgu da også for irriterende. Øjeblik. Øjeblik. Bum. Ja. Godt så prøver vi igen. Jeg har strikket den i den her hvide Elastico, som man jo kan købe mange steder, men i år har vi lige lavet en lille aftale med Marianne op fra Knit by Heart, så man kan få lidt rabat, hvis man har lyst til at være med og strikke det her garn. Så, men det ser altså sådan her ud, og det er virkelig, virkelig dejligt at strikke med. Jeg har lært noget nyt i år, som jeg faktisk... Jeg vidste jo egentlig godt, men det er bare så lang tid siden, at jeg har haft det problem, at jeg ikke har tænkt over det. Når man strikker i hvidt, det her det er jo bomuld. Det er 96% bomuld og 4% polyester. Og det er det, der er med til at, og den måde, det er snoet på og lavet på, at det har den her elastiske. Hvordan er så? Det kan I godt se. Og bomuld plejer jo normalt at være fuldstændig rigidt i sin måde at arbejde på, og det er det her ikke. Når man strikker i hvidt, så sker der jo det, at du ikke kan skjule ret meget, for at sige noget som helst. Og det opdagede jeg og blev færdig, og det var jeg faktisk først opmærksom på, da jeg blev færdig. Så derfor er jeg simpelthen, nu har jeg lavet den her, jeg er glad for den, jeg kommer til at bruge den, jeg synes den er blevet pæn, men jeg er nødt til at lave en mere, hvor de her ting ikke optræder. Og det, som jeg gerne vil vise jer, det er det her. Hvis vi kigger her, der sker simpelthen det, at det hvide garn jo ikke helt, altså bomuld og hvidt, når man skifter fra et garnnøgle til et andet, så er det simpelthen super tydeligt. Og det har jeg ikke tænkt over, og det sker, jeg har jo skiftet nøgle en 4-5 gange, eller jeg tror jeg har brugt lige knap 5 nøgler i det hele. Og den der sammenhæftning, jeg strikker jo 2 tråde lidt til hver side og klipper af og sådan noget. Den er bare, det kan I godt se, mega tydeligt. Så nu er det jo, at det jeg forsøger at sige, det kan godt igen blive en episode, hvor jeg virkelig skal lede efter ordene. Jeg skal huske også, uanset hvor lang tråd man sidder tilbage med, så skal der skiftes nøgle ude i siden, hvor det ikke er så tydeligt, som det er lige midt på kroppen eller lige bag på kroppen. Det var den ene ting.
Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad. Det er jo lang tid siden, jeg er blevet færdig med den. Nu kan jeg sgu da ikke engang huske, hvad fanden det var, der irriterede mig. Jeg tror faktisk bare, det var det her med de her samme. Der er også en der. Altså man kan simpelthen se, hvor jeg har lavet. Ja, det er jeg ikke tilfreds med. Eller jo, ja, det er fint nok. Jeg skal nok komme til at bruge den. Men jeg kunne bare godt have tænkt mig, at jeg vidste det på forhånd. Og det er simpelthen, fordi jeg har ikke strikket i hvidt bomuld. Der er også en der. Jeg har ikke strikket i hvidt bomuld, siden jeg var ganske ung. Ikke som beklædning i hvert fald. Og slet ikke som strik. Jeg har hæklet i hvidt, og det har været til tæpper. Så. Ja. Man lærer så længe man lever. Blusen er strikket oppefra og ned. Og det gjorde jeg for at undgå, at man ligesom kunne se de her. Hvis man strikker rundt bærestykke, så vil der jo ligge udtagninger i et fast mønster hele vejen. Og jeg havde ikke lyst til de der hul, man så tydeligt kan se de udtagninger. Og det ville jo have været virkelig tydeligt, også fordi garnet igen, det var hvidt. Det er simpelthen, jeg synes det er umuligt at skjule en udtagning, så den kommer til at. Det ville ikke være en del af det mønster, jeg havde lyst til. Så jeg lavede en raglan i stedet for, fordi der ligger udtagningerne jo som bekendt der. Og det er, at udtagningerne ligger i omslagene. Og det betyder, at der ikke er en kæft, der kan se. Og det virker, det indgår som en del af mønstret. Jeg har lavet i-cord hele vejen rundt, fordi jeg synes, det passede til den, ligesom den runde feel, der kommer i den der snoning. Og alt i alt, så er den bare blevet vellykket. Jeg er glad for den, og jeg glæder mig til, at jeg skal prøve at have den på. Og nu vil jeg ikke have den på i dag, fordi jeg vil jo lige vise jer den lille ting. Men næste gang, så skal jeg selvfølgelig have den på, så I kan se, hvordan den ser ud, når man har den på. Og den her snoningsravlands udtagning, den har jeg jo også talt om før. Jeg har faktisk strikket den så mange gange, at jeg har lagt en under Henriettes strikketips, en af mine playlister. Der har jeg lagt en vejledning ud i, hvordan jeg laver den. Og jeg skal nok til sidst i den her video, så lægger jeg lige sådan et link ind, hvor I kan klikke på et billede, så kommer I ind på den playliste, hvor det ligger på. Fordi det er en, jeg fandt på at lave helt tilbage i 11-12 stykker. Og jeg har brugt den rigtig mange gange siden, når der er noget, når jeg gerne vil strikke, men ikke lige kan finde ud af, hvad for en opskrift jeg skal vælge. Så er det ofte den her, jeg går med. Jeg har gang i den også nu i en cardigan. 2 cardigans, tror jeg faktisk. Nej, 1 cardigan. Jeg har brugt den i alle mulige ting. Så, ja. Og den går videre ned her. Det var det. Mit første bidrag til at være topberedt 24 er færdigt. Og hvis I har lyst til selv at prøve at strikke i det her Elastico-garn, så kan man få, så kan I købe det op hos, I kan købe det mange forskellige steder, men I kan også blandt andet købe det hos Knit by Heart, som har 10% i øjeblikket på det her, hvis man bruger den kode, som Dorte og jeg har fået, der hedder hver topberedt 24. Jeg skal nok lige lægge et link, det lover jeg ofte, og så glemmer jeg det, men jeg prøver lige at huske at lægge et link direkte til Marianne og den her side, hvor det her ligger. Så kan I jo gå ind og kigge. Der er rigtig mange dejlige farver. Jeg har jo fået i hovedet, at jeg ville strikke en blå og hvidstribet som nummer 2, hver topberedt. Og jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg altid finder på at lave et eller andet, hvor jeg ikke har garn på lager. Jeg har jo, som bekendt, en mindre garnsamling. Og det eneste, jeg faktisk ikke har ret meget af, eller som i sådan nok til noget seriøst, i hvert fald ikke til sommerstrik, det er marineblåt. En rigtig mørkblå. Nå, men det er så det eneste, som Marianne ikke har liggende i sin butik. Og jeg var utålmodig, jeg kunne ikke vente, så tænkte jeg, så går jeg bare med en lyseblå, så strikker jeg noget lyseblåt i stedet for. Jeg kan bare ikke slippe det der blå-hvide strik, marineblå. Så jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det her i år eller til næste år.
Det her, det købte jeg sidste år. Det har så ligget og ventet til i år, fordi så er der også kommet en hel masse ind over. Og I ved det jo, vi har alle sammen den samme. Man skifter mening og finder på noget, og pludselig kommer der noget ind over, og så bliver det anderledes. Så jeg ved sgu ikke hvad. Jeg sidder og fedter lidt, hvad skal min nummer 2 være topberedt være. Jeg har talt rigtig meget med mine strikkeveninder om, hvad for nogle modeller de har lyst til at strikke. Og jeg har jo et kæmpe dejligt fint bibliotek herhjemme med strikkebøger. Jeg har en kæmpe bunke papiropskrifter liggende, som jeg har fået printet ud. Der ligger også, og så har jeg en på Ravelry, et kæmpe bibliotek, og så har jeg jo en masse billeder, jeg har gemt af toppe, som kunne være... Altså prøv at høre, der mangler jo ikke noget, men altså... Faktisk har jeg så mange gemt, og så meget inspiration, at jeg er gået kold. Man kan godt blive overstimuleret, og det er jeg i den grad, og det sker jo hele tiden. Vi bliver bombarderet med alt muligt, så jeg ved ikke helt præcis, hvad jeg går i gang med næste gang. Men indtil jeg får fundet frem til, hvad jeg vil strikke, så har jeg jo sat gang i noget andet. Jeg har jo strikketæpper, som I ved, og jeg viste jer sidste uge, eller forrige gang, der viste jeg mit færdige resultat af mit dominotæppe. Og jeg besluttede så, at jeg ville lave et mere, men det skulle så være et, der var, skulle bruges til jul, et juletæppe. Og det har jeg virkelig, jeg har virkelig brugt hjernekapacitet på at finde ud af, hvordan jeg skulle sætte det sammen. Og der findes jo alle mulige programmer, man kan hente, downloade, købe eller låne, eller hvad ved jeg, som gør det for en, hvor man plotter nogle farver ind, og noget bla bla bla, nogle tal ind, og så kommer der et eller andet forslag op til, hvordan man kan sætte de her firkanter sammen. Jeg synes bare, for det første kan jeg ikke finde ud af sådan 100% nogle af de der fancy programmer, og for det andet, så kunne jeg ikke finde noget, hvor jeg ligesom kunne få farverne til at passe. Altså rød var bare rød, og selvom man kan sidde og justere op og ned, så justerer den så. Og det samme galt for grå, og altså det blev bare ikke. Så jeg blev simpelthen irriteret. Jeg har lavet nogle screenshots og nogle forslag, og altså det blev bare ikke det, jeg ville have. Blandt andet havde jeg nogle, det er bare et eksempel, men det er også nogle helt forkerte farver. Altså den mørke deroppe, sådan en mørk en er der slet ikke med i mit tæppe, men altså det var helt forkert. Så prøvede jeg en, hvor der var to farver i hver firkant. Men stadigvæk var det jo ikke det, jeg ville lave. Så prøvede jeg et andet, ja. Jeg har fedtet lidt, og det virkede bare ikke. Og til sidst så gjorde jeg jo bare det, at jeg gik tilbage til den gode gammeldags analog metode, som jeg jo trives rigtig godt med. Så jeg tog fat i saksen, klippede det garn, jeg skulle bruge. Så satte jeg mig der bare ned og bare skrev numrene op, fordi nu begik jeg den dumhed sidst, at jeg ikke har hverken skrevet, hvor meget garn op jeg har brugt, eller hvilke numre farverne har. Så når I har spurgt derude, hvad har du gjort, og hvor meget du har brugt, så har jeg bare siddet, det ved jeg sgu ikke. Nu har jeg prøvet at være en lille smule mere struktureret. Og så har jeg bare lavet en klippe-klister-løsning. Der er en masse sammenhæver. Fordi så kan man da se, det er det garn, jeg har fundet frem, der skal bruges. Og det her, det er sådan cirka sådan, jeg vil have, at farverne skal fordeles. Der er jo plads til forandring, plads til justering. Altså det kan da godt være, at der er en farve, hvor jeg tænker, nej, det er sgu ikke så godt alligevel. Nej. Men lige nu der er det her et udkast, som jeg synes er fint, og som jeg kan leve med. Og som dur til mig, og jeg er jo gået i gang. Skal vi se her. Fordi, skal jeg ikke rode for meget med det. Altså det gode ved jer derude, det er jo, at I efterhånden alle sammen ved, at her, der sidder I jo i jeres møbler, kigger med hos mig, og vi lader som om, at I er på besøg hjemme hos mig. Det vil sige, lige nu, der sidder I bare i min sofa, og strikker og drikker kaffe, mens I venter på, at jeg får fundet det frem, jeg gerne vil vise jer. Og det, jeg gerne vil vise jer, det er det her.
Fordi jeg vil gerne lave det med 2 tråde. Fordi jeg synes, at det andet blev så lækkert i 2 tråde. Så jeg har fundet alle mulige følgetråde frem. Det viser jeg lige om lidt. Jeg har fundet alle mulige følgetråde frem, der skal passe til det garn. Og jeg har lavet 2,5 firkant. Men jeg tror, altså det bliver sådan, som jeg gerne vil have det. Lad mig sige det sådan, når man bruger kaskade og en følgetråd og strikker på pind 5, så bliver det jo et stort, solidt, dejligt, varmt tæppe. Og det er det, jeg går efter. Jeg går efter et kæmpe varmt tæppe, som man kan putte under, når man skal ligge og sove på sofaen, som jeg jo gør ofte. Og det skal også kunne smides hen over sofaen, så det måske kan dække min meget grimme sofa i hele julemåneden. Og det er simpelthen ligesom det andet, jeg strikkede. Firkant på firkant på firkant. Og som sagt, så er det lavet af alle mulige rester, jeg har fundet frem, og kaskaden. Kaskaden har jeg nu vundet op. Jeg tror, sidste gang vi talte sammen, der tror jeg faktisk ikke, jeg havde fået det hjem. Så jeg kunne ikke vise alle de farver, jeg skulle bruge. Det kan jeg nu, fordi jeg har fået lavet mig. Nu skal I bare se her. Prøv at se, om jeg kan lave en lille pyramide. Kan jeg sgu nok ikke, men så må vi lige tage dem lidt på skift her. Nu skal I bare se her. Jeg kan tage dem med sektionsvis. Jeg har 2 forskellige røde. Det er svært for jer at se, men der er forskel. Den her, den er meget sådan mørk blodrød, kardinalrød. Den her, den er sådan rigtig julerød. Og den her, den har jeg ret meget på lager af, fordi jeg købte for mange år siden, inden Brexit. Det er faktisk helt tilbage fra København, når tiden. Det er i hvert fald mange år. Jeg ved, at jeg begyndte på en bluse, som så blev pillet op, og så har jeg rigtig meget af det her. De 2, det er de røde farver, der skal indgå. Og de skal kombineres med Jeg har fundet alle mine følgetråde frem, som jeg brugte til min julescrappy striber. Eller ikke alle, fordi jeg tror faktisk ikke. Jo, den der kan godt være måske også med. Nej, jeg ved det ikke. Dem her. Dem vil jeg bruge som, altså skiftevis, som jeg lige har lyst til. Som følgetråde med de røde. Og jeg har kun dem her, så det giver sig selv, når de er brugt op, den her lille snas her, så er der ikke mere rød følgetråd til mig. Jeg håber, det rækker, ellers må jeg jo købe et ekstra fed på et tidspunkt. Det bliver det følgetråd, jeg bruger til den røde. Smider lige den her væk. Så er der de grå. Der har jeg også rester fra en grå trøje, jeg strikket helt tilbage fra, da jeg var sammen med John. Så det har ligget i rigtig mange år. Og jeg har 2 eller 3 af sådan nogle lidt bløde, hvor der har været taget lidt af. I sådan en rigtig musegrå. Så er der denne her. Den er ikke meleret eller noget. Den er fuldstændig klar i farve. Og det er den her også. Den er bare lidt mørkere. Og så er der denne her, som er sådan mere eller mindre sejlgarnsfarve. Så den er en blanding af grå og sandfarve. Den er måske mere sandfarvet end her. Så dem her, de skal også være med i tæppet. Og der har jeg også haft gang i at finde frem alt muligt, som også jeg har haft liggende i 100 år og ikke har brugt. Jeg har blandt andet noget gråt fra Garnpusher.dk. Jeg ved faktisk ikke engang, om den forretning, den webshop eksisterer mere. Superkit Mohair. Købt for gud ved hvor mange år siden. Den har jeg så meget af. Så har jeg noget alpaka i forskellige farver. Det er faktisk den ene af Titicaca, den anden den er fra Garnuset. Der er lidt forskel på. Og så har jeg en lidt mørkere alpaka. Og så kan jeg skiftevis også strikke lidt helt ensfarvet med, hvis jeg skulle få lyst til det. Men det er i hvert fald de følgetråde, jeg har til det grå. Det ruder her. Nu skal vi lige have det her væk. I skulle bare se. Sådan. Ja. Der.
Så kommer vi til det sandfarvede. Der er flere forskellige. Så tager vi den der sejlgarnsfarvede med her. Ej, I kan godt se, når jeg sætter det op sådan her, så passer den faktisk bedre ind i det grå. Det grå farveforløb. Men det skal jo, den lægger vi heroppe. Så tager vi det sandfarvede. Det ser sådan her ud. Og så har vi de neutrale 2 her. De ser sådan her ud. Og til dem, der har jeg fundet rester af alt muligt. Alt muligt, som har ligget i lang tid, uden at blive brugt. Der var en rød mere. Den er sådan lidt mere orange. Der er lidt orange i, men den kan måske også bruge. Ja, så det er de rester, jeg har her. Og det er faktisk, det er garnnysalt det hele. Det er simpelthen garnnysalt det hele, i forskellige årgange af deres mohair og alpaca. Så der er styr på, hvad for noget garn jeg vil bruge. Nu rutter jeg lige op her. Sådan. Garnet kommer jo oppe fra Amrit. Nu skal jeg lige lade være med at blande sammen. Garnet kommer jo op fra Amrit. Altså man får, når man strikker sådan noget, hvor man har en masse garn fremme til, det ved I jo godt, så bliver det lynhurtigt kaotisk, så man skal sådan hele tiden sørge for at rydde lidt op og have lidt god orden i det, for ellers så bliver det hele viklet sammen. Men ja, garnet kommer op fra Amrit. Hun har kaskaden på lager. Og jeg må bare sige, at det ved I jo også godt, jeg har talt om det, og der var en, der kaldte mig en ambassadør for det. Det kan vi da godt kalde. Jeg ved ikke, hvad Amrit siger til det, men det kan vi da godt sige, fordi det var jo ligesom, det var ligesom mig, der fik lukket hende til at købe det. Det er jeg ret stolt af. Det vil jeg gerne prale med. Og hun hoppede jo på den og har indset, at det var faktisk ikke nogen dum idé. Så kommer I forbi Amrit, eller skal I have og prøve lidt nyt garn, så prøv det her. Nu sidder jeg, og det eneste jeg ikke har taget med, det er markaterne. Men det løber jo 200 meter på 100 gram. Jeg har den her. Og jeg har simpelthen været så dygtig. Jeg har været så systematisk. Jeg har endda siddet og prøvet at regne mig frem til, hvor store firkanterne ville blive. Jeg har lavet en strikkeprøve. Jeg har regnet ud, hvor store de ville blive, hvor meget de ville veje, hvor mange gram de ville veje, så hvor mange firkanter kan jeg få per fed. Og hvor stort bliver tæppet. Men jeg har simpelthen været gået fuldstændig systematisk til værk. Det ligner også slet ikke kaos-strikkeren her. Garnet hedder sådan her. Og det løber som sagt 200 meter på 100 gram. Og man kan strikke det, altså, jeg er i gang med en bluse, en cardigan, hvor det bliver strikket på pin 4, men man kan strikke det helt op til pin 6 uden problemer. På pin 4 får man jo et tæt, fast, varmt materiale, og på pin 6, det giver jo sig selv, det bliver lidt mere lysere og lidt luftigere. Jeg har valgt at strikke pinden tæppet på pin 5. Det giver sådan en pæn blanding af, det giver sådan det er både et tæppe, som kan bevæge sig, og som ikke står selv som sådan en brynje. Så det er blødt at arbejde med, og blødt at forme omkring sin krop, men det er samtidig også fast og varmt. Farvekoderne til tæppet har jeg jo skrevet op her. Og jeg kan, hvis der er interesse for det, selvfølgelig godt lave, altså hvis I vil have farvekoderne til tæppet, så sig det til mig. Lige nu gider jeg ikke at bruge energi på at sidde og skrive det op i kommentarfeltet eller nede under oplysningerne, fordi hvis ikke der er nogen af jer, der skal bruge til noget, så er det bare spild af min tid. Så spørg efter farvekoderne, hvis I gerne vil have dem. Så får I dem. Det tog faktisk lang tid at sidde og lege med de der små trådstumper og klistre dem sammen og sådan noget, men det var hyggeligt, og da jeg var færdig med det, der var jeg færdig i mit hoved. Altså jeg bruger, det er den slags ting, jeg bruger ret meget hjernekapacitet på,
Så jeg var mega træt. Men det er gjort. Og det er ligesom et uldent puslespil. Så det er hyggeligt nok. Ja. Der. Og så er den her væk. Nå, så har jeg jo også talt om, at jeg godt kunne tænke mig at strikke et tæppe i håndfarvet garn, fordi det har jeg set rigtig mange af jer derude, og mange af mine kolleger har lavet i forskellige udgaver. Jeg kunne også, og jeg synes faktisk, det er ret svært at ramme noget, altså, der er lige så pænt som alle det, de andre laver, eller som det alle de andre laver. Så jeg har virkelig bøvlet med det. Men nu har jeg simpelthen besluttet mig for, at jeg går med det, der hedder Sweet Shop Blanket. Og jeg finder det lige frem. Det her er jo som bekendt det, der ser sådan ud. Hvor de er firkanter, men de bliver strikket med en spids og fra corner to corner, som man også kan kalde det. Og jeg hentede opskriften i går, og kan se, jeg tænkte, det kan jeg godt finde ud af at lave uden en opskrift, men det er sgu alligevel meget rart at have sådan en lille guideline, når man lige starter med noget, man ikke har gjort før. Jeg har brugt lang tid til at tænke over, hvordan jeg ville. Skal vi se her. Switcher blanket. Der er et link, eller et tag, man kan følge, hvor man jo kan se alle mulige lækre forskellige udgaver af, hvordan man kan få det til at se ud. Og det, der egentlig er fidusen, det er jo, at den hvide del, ja, den hvide del, skal vi finde nogle rigtig flotte farver, vi lige kan bruge til at demonstrere med. Ja, der er så mange pæne, så det er sgu... Nej, det er ikke pænt nok. Jeg tror, det er hårslev. Nej, det er det ikke. Nå, vi tager den der. Den hvide del, det er jo noget ensfarvet garn, som skal passe til den trådtykkelse, som det håndfarvede garn har. Og jeg har valgt at gå med strømpegarn. Det er den, der lever 400-420 meter på 100 gram. Men først, det var faktisk godt, jeg købte opskriften, fordi jeg troede, det blev strikket i én tråd. Og den første strikprøve, jeg lavede, den blev jo, den ved jeg har siddet og vist jer, den blev altså slatten som en, og så videre i koldt vejr. Nå, hvor fanden er den nu blevet af? Jo, her. Altså, det var bare ikke pænt. Og det var jo også, fordi jeg lavede den i domino og tænkte, men nej, det vil jeg ikke. Så har jeg haft overvejet frem og tilbage, og så endte med i sidste uge, at jeg gik med at købe noget mohair op hos Garnudsalg, som egner sig fint til tæppebrug, Lana Gatto Mohair Royale, og i en neutral farve, fordi det har jeg også set af Helle fra De Løse Ender laver. Hun er jo super fin, så hun laver simpelthen de lækreste tæpper, hvor hun har en neutral følgetråd med, så det bliver sådan overall, det bliver sådan duset og meleret sammen på en eller anden måde, selvom farverne er forskellige. Jeg tænkte, det vil jeg også. Og jeg fik det hjem, og jeg gik i gang. Eller det sige, det gjorde jeg ikke, fordi jeg fik jo læst opskriften, og så viser det sig, at tæppet er strikket med 2 tråde. Så det bliver jo det, der hedder DK, det vil sige double knit, som det DK står for double knit, det vil sige, det bliver med 2 trådes tykkelse. Og det prøvede jeg så i går, også med den her mohair følgetråd, for nu har jeg købt de her forbandede 10 nøgler garn, så der skulle være nok til det tæppe. Og ved I hvad, dem får jeg simpelthen ikke brug for, fordi det kunne jeg jo godt se. Det blev simpelthen for voldsomt. Og var slet ikke det udtryk, jeg ville have. Så nu har jeg det her, jeg kan bruge til noget andet på et tidspunkt. Og jeg er ikke nået ret langt, fordi jeg har jo fedtet med det og lavet prøver og gjort ved. Men jeg sad lige i går og kom i gang, og jeg har lavet den her lille spids her. I øvrigt i en vanvittigt lækker farve. Og den er simpelthen strikket med de her 2 tråde. Og det bliver
Altså, det bliver som på billederne, det bliver super lækkert. Så altså nogle gange så kan det, altså så må jeg jo bare bøje mig og sige, okay, det kan godt betale sig at læse en opskrift frem for, altså selvfølgelig kunne jeg da godt, hvis jeg havde vidst det var, altså da jeg kiggede på de her billeder, hvis jeg havde vidst det var 2 tråde lagt sammen, så havde jeg godt kunne regne ud, hvordan jeg skulle lave tippet. Nu har jeg opskriften, så har jeg også støttet et godt formål. Altså hende, der har lavet tippet, så har hun tjent lidt penge på det. Og det her, det bliver bare droppet. Det er på ingen måde pænt til noget som helst. Og så har jeg den neutrale side af firkanten. Det bliver, jeg har kun et nøgle af det her. Det er den, der hedder den deroppe fra Anita. Uldne lykkepiller. Hvad fanden er nogen kalder det? Den nervøse, eller den underspillede. Jeg har ikke mere end det her. Men jeg har jo 2 fede af det her. Så det kan være, at jeg laver vælger den gule løsning, så tæppet jo får det her gule samlende udtryk frem for det hvide. Det kan også godt være, at jeg måske vælger at spørge Anita, om hun kan lave nogle flere underspillede, fordi jeg har det her, så har jeg en lille snas tilbage, men ikke nok til tæppet. Og det skal jo så strikkes sammen med alle de her, som jeg også viste sidste uge, så det behøver jeg ikke at sidde og vælte det hele ud for. Det, der er fidusen med tæppet, jeg ved ikke, om I ved det, men nu siger jeg det så lige, det er jo, at det er beregnet til minier af 20 gram. Det vil sige, hvis man strikker med 2 tråde, så er de 20 gram simpelthen brugt, når du er færdig med den første. Altså sådan en trekant, det er 20 gram. Der er nogle af de her, jeg har taget fra, som er rester alle mulige steder fra os. Så jeg ved sgu ikke... jeg har faktisk ikke... Jeg har byttet påskeæg, som I ved, med Ellen og Dorte. Eller det vil sige, Ellen hun sprang fra i år med Dorte. Og jeg har taget nogle af de påskeæg, der passede i farverne. Men det kan jo så godt være, at der ikke er nok til en hel. Det skal jeg lige knæ, fordi det er jo ikke 20 gram. Nå, ved I hvad? Det gider vi ikke bruge tid på nu. Jeg har masser. Jeg har jo også garn oppe i reolen, jeg kan snuppe af, hvis det endelig skulle være, der passer i farverne. Så det er jeg også gået i gang med. Det kommer til at gå stille og roligt. Og der har jeg ikke siddet og lavet nogen farve puslespils ting, fordi der tager jeg bare i blinde og strikker efter den metode. Og jeg kan heller ikke fortælle jer alle de farver, der bliver brugt i tippet, fordi det er jo rester alle mulige steder fra. Og det er minifed, jeg har købt alle mulige steder, og som er, nogle har jeg fået fra ærerne, og ja, så det giver ingen mening. Man må bare bruge princippet pudderfarver, og så er det det. Nu er jeg på den. Nu er jeg virkelig på den. Hvad skal jeg gøre? Jo, her. Og nu skal vi have noget, der ligger længere nede. Der. Og der. Sådan. Faktisk så vil jeg jo gerne have vist jer de påskeæg, jeg har byttet sammen med Dorte, og det har jeg i den tid, der er gået, siden jeg fik påskeæggene, fuldstændig glemt, at jeg gerne ville vise jer, så jeg har jo allerede splittet den der æggebakke ad, og har fordelt de forskellige påskeæg efter farver. Der var 2, der var noget grønligt i, og de er blevet lagt over i min... De skal herover ligge i den der glasting, jeg har, hvor jeg har minier i sådan nogle farver her. Og så var der nogen, der var lidt mere vinteragtige. De røg over et andet glas med minier i. Så det, jeg kan desværre ikke vise jer indholdet af mine påskeæg. Men altså, jeg ved ikke, hvor jeg kan simpelthen ikke gennemskue, hvordan fanden hun gør det. Men hun kan altså finde ud af at lave dem, så de er æggeformede. Og det kan jeg ikke. De bolde, jeg laver, Jeg lægger rundæg. Dorte, hun lægger sådan nogle æg. Til gengæld så lægger hun i æg i forskellige størrelser. Og hver for sig kan vi jo noget. Mine æg er helt ensartede, men det er jo selvfølgelig også fordi de er runde. Så sådan er det.
Jeg kan sige, at jeg har slukket for varmen, og jeg sidder med åben dør, fordi jeg simpelthen bare svinger rigtig meget i min temperatur, indre temperatur. Så ville jeg jo, hvad var der stod her? Nå ja. Så skulle jeg da lige fortælle jer, at så længe jeg ikke ved, jeg slog jo faktisk op til en sommertop nummer 2. Jeg slog op i, jeg ville godt have noget lyseblåt, og det skulle så selvfølgelig ikke være den her, fordi nu havde jeg den her på lager, og havde købt den til at bruge den, og så finder jeg på noget andet. Jeg vil have noget lyseblåt. Og så bliver jeg enig med mig selv om, okay, så springer jeg på vognen, som den vel nok sidste her i landet, eller måske endda verden, på verdensplan, som strikker en anker 10. Men den, jeg kan ikke engang vise den, fordi den er pillet op igen. Jeg nåede at strikke 2,5 ribforløb. Jeg har et billede af det. Og det fungerede slet ikke. Det gjorde det ikke. Altså det jeg havde i tankerne, og det jeg havde lavet, det var bare ikke pænt. Nej, 2 forløb nåede jeg at lave. Så sådan noget. Og det der sker, det er, at jeg... hvad fanden er det? Nå, det er Anna. Nej, har hun fået sin baby? Nå, det har intet med noget at gøre. Denne her op, den første kant, ribkant, som jo ligger i halsen. Selvom jeg brugte samme pindenummer, 375, så blev den her rib meget mere slatten og løs end rib nummer 2. Og det kunne jeg slet ikke leve med. Og i øvrigt så synes jeg ikke, at farverne passede sammen. Der var et eller andet, der bare slet ikke inde i mine øjne duede til noget som helst. Så jeg pillede den op, og der døde, med det så døde anker. Jeg gider sgu ikke strikke en anker. Altså, det gør jeg bare ikke. Jeg ville jo gerne, jeg kan se, der er mange, der siger, at den sidder super godt, og der har en god pasform. So be it. Det bliver ikke lige nu i hvert fald. Det jeg havde slået op i, det var det her. Den her lyseblå. Jeg har desværre kun det ene fede her jo. Og det var faktisk lige præcis den farve. Den er ikke helt som på skærmen, som den er. Nej. Farven er ikke helt på skærmen, som den er i virkeligheden. Men den er godt derhen af. Og så er der denne her. Som jo, når man så får dem sat sammen, på en eller anden måde bare er meget mere turkis. Eller var det den? Ja. Den er bare meget mere turkis. Men når man sidder med den alene, så er den jo lyseblå. Og det er den jo så alligevel ikke. Og jeg synes simpelthen bare ikke, at det var ikke pænt. Så havde jeg taget den her fra, for den ville jeg... Eller er jeg i gang med at sige noget, der ikke passer? Nej, jeg tror simpelthen, jeg har lagt... Nej, det har jeg. Det passer ikke. Jeg har lagt det der garn fra, som jeg ikke ville bruge, så har jeg fundet noget andet fra. Jeg tænkte, så kan jeg måske strikke noget turkis. Nu røvler jeg lidt. Det her, det lader vi bare lidt. Men jeg ville virkelig gerne lave noget mere i den her. Men jeg har kun det ene nøgle, så det blev droppet. Det blev simpelthen droppet. Og jeg har været meget mentalt fraværende de sidste par uger. Så jeg kan faktisk godt sidde og sige noget, hvor jeg husker helt forkert. Så er det nemmere bare at lukke det ned og ikke snakke om det, fordi så fortæller jeg dig ikke noget, der er helt i hegnet. Anker døde. Anker skulle det ikke være. Og fordi jeg så alligevel ikke vidste, hvad for en top, så tog jeg jo fat i mit... Det viste jeg også i sidste uge. Så ville jeg gøre mit kamiskarp færdigt. Kamiskarp. Jeg ved, jeg viste det sidste uge. Nu gør jeg det lige igen, så hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Det er jo Camillas strikkerier, som har lavet et fint lille, det er jo virkelig, det hedder et skarf, altså det er jo ikke et sjal, det er sådan en lille halstørklæde eller et lille tørklæde, som passer til et enkelt fed. Der. Og det ser sådan noget. Jeg har så valgt at gå med grønne farver. Alt sammen op fra et yarn.
Og I kan lige gå tilbage i udsendelsen fra sidste uge, hvis I vil have nogle detaljer om det. Men jeg var næsten færdig med den ene side. Man strikker de sidste stykker af sjalet, som fordelt på hver sin side af midterlinjen. Og jeg er så blevet færdig med den ene side, og er ved at lave den anden side. Og det har jeg også lavet fejl i. Det er ikke noget, der kommer til at betyde noget for sjalets udtryk eller anvendelighed. Altså, det bliver sagt. Men det, jeg har kommet til at lave heroppe, ved udtagningerne, der ligger heroppe, det skulle faktisk være lavet som omslag og lave huller, ligesom de huller, der er her. Ja. Og de, jeg ved sgu ikke, der. Altså, I ved godt, man laver et omslag, og så bliver det til et hul. Af ingen anden grund, så er hullerne altså ikke særlig tydelige på det, jeg har lavet nu. Måske det bliver det, når det bliver skyllet og bliver strukket ud. Men de huller, dem har jeg glemt. Jeg har simpelthen lukket hullerne heroppe. Jeg har lavet drejet i stedet for. Så der er ikke nogen huller heroppe. Og så er der en detalje. Jeg vil ikke afsløre, hvad det er, fordi opskriften, det er en købeopskrift. Men der er en detalje ved det her vendestrik her, som man strikker her midt på sjalet. Der. Som jeg lige havde overset. Og det har heller som sagt ikke nogen betydning for anvendeligheden. Det betyder bare, at mit kamiskarf ikke lige kommer til at se ud som det her. Og det er jeg lidt træt af. Men det betyder så til gengæld, at så kan jeg jo strikke et til. Og det vil jeg gøre, fordi jeg så et sjal, der var blevet strikket i en super fin lyserød silke marine nu. Og håndfarvet et eller andet, hvad ved jeg. Eller er det kun lavet i merino? Eller, nej, silke merino. Og så noget kit mohair. Og prøv lige at se, hvor fint det er. Helt ærligt. Og så er den der. Altså, det er klart. Sådan det skal jeg simpelthen lave. Så jeg skal lave den igen, og så skal jeg lave den efter opskriften. Men det er typisk sådan, det går, når man er en lille smule hægtet af samfundet. Der er også den her lækre gule. Der er flere muligheder, og eftersom det kun er et fed garn, man skal bruge, så kan man jo i virkeligheden strikke en hel masse. Altså, jeg synes jo, det her det var lidt sjovere at tage fat i, fordi det var ligesom et alternativ til Sofie skarf, som jeg tænkte, det gider bare ikke. Så jeg kan jo lave en hel masse af dem her i forskellige farver, det har jeg tænkt mig at gøre. Det er et fint lille sjal at sidde med, og det er faktisk nemt at lave, hvis man så ellers bare gider at læse opskriften. Som der står, man skal gøre. Og Kami Skarfs mor er hende her. Skal jeg bare se her. Det er Kami Skarfs mor, hun hedder Camillas Strikkerier. Og jeg kan godt sige, at altså her har vi et typisk eksempel på, hvad forskellen er på at være gamle strikkedamer, og så smukke unge piger strikkedamer. Fordi Camilla, da jeg startede med at følge hende, hvornår fanden var det, du gik i gang med det der kamiskarf? Jamen, altså, da jeg startede med at følge hende, der havde hun ikke ret mange følgere. Og jeg vil tro det på et år eller sådan noget, der var hun simpelthen eksploderet og har fået. Altså, hun har jo overhalet mig med flere længder, og det må være, fordi hun er sød at se på, og det er jeg ikke. Altså, jeg er sikker på, at det er derfor, at hun simpelthen har fået eksploderet fuldstændig. Så jeg kan godt bare sige, altså, jeg vil også være ung og smuk, så får jeg flere følgere. Prøv lige at se en lækker farve, hun er i gang i. Jamen for helvede, mand. Jeg vil også lave noget, der er orange. Ej, hvor er det lækkert, det der. Simpelthen. Hvad skal hun egentlig strikke af det? Jamen, når hun er i gang med sådan noget, eller det her. Wow. Så jeg er simpelthen bare, jeg må bare bide i det sure æble og sige, at de unge smukke piger, de har nemmere ved at få opmærksomhed end sure gamle damer. Og ved I, hvad det betyder? Det betyder, at sure gamle damer, de bliver endnu mere sure. De bliver måske ikke ligefrem ældre, men de bliver i hvert fald endnu mere sure.
Ej, nu sidder jeg bare og vrøvler. Jeg håber, I kan regne ud, at jeg fyrer pis af. At det er fis, jeg siger. Jeg synes jo, hun er jo super dygtig og laver nogle rigtig lækre ting. Så, ja. Jeg vil selvfølgelig på enhver måde fraråde jer. Jeg vil simpelthen ikke råde jer til at følge hende. Jeg nægter at anbefale, at hun skal følge. Jeg nægter det! I skal følge mig i stedet for. Nej. Giv hende et gå og holde øje med hende, fordi hun er simpelthen bare... Det var så et lille shout-out. Det skulle slet ikke have været. Fordi jeg er selvfølgelig skide fornærmet over, at hun er ung og smuk, og jeg er sur og gammel. Nej. Jeg håber ikke hører, når jeg laver fis, ikke? Det her, det inden længe er det færdigt, og så vil jeg lave et, og så er det jo det. Skal jeg så lave det i en bravende orange, som lige det hun sad og viste frem i sin trøje, eller skal jeg tror det første jeg vil lave, det er noget lyserødt. Fordi det kunne jeg sgu godt lide, det der. Det kunne jeg godt lide. Det har jeg gang i. Og inden at jeg smutter for i dag, så vil jeg vise jer 2 forskellige ting. Jeg faldt i gryden og købte et Jarns månedens garnfarve halløjsa for april. Eller marts. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, eller var det marts? Ja, men jeg må ikke vise det frem før 1. april, så jeg kan ikke vise jer det, jeg har fået det. Det er så fint. Men jeg kan vise jer noget andet, fordi jeg lige vil prøve. Hun har jo lavet de har lavet en masse nye farver i shoppen. Blandt andet har de lavet en, der hedder Rosa Ler. Og jeg kan ikke garantere, at farven passer. Jo, det kan jeg faktisk godt. Prøv lige at se, hvor flot den er. Altså sidste år købte jeg jo, eller var det forrige år, der har de lavet en, der hed Ørkenrose. Altså vi får det er de samme vibes, der er i denne her, men den er mørkere end ørkenrosen. Ørkenrosen er ikke at finde derinde hos et Jarn mere, og det er jeg jo lidt ked af. Og jeg håber da, at Marlene på et tidspunkt får lyst til at lave flere ørkenroser, fordi det var en farve, jeg var super, super vild med. Så den her købte jeg, og så har hun så simpelthen sendt lidt med til mig, som, gave. Blandt andet en, der hedder, så nu skal jeg sige reklame. Den hedder Godt Krydret. Prøv lige at se. Hvad siger I så, hva'? Er det ikke vildt? Altså, jeg synes, det er vildt, som hun kan få farver til at... Altså, jeg er simpelthen nødt til lige at pakke den ud, fordi... Jeg kan simpelthen ikke forstå... Altså, jeg kan jo bare slå fast, det ved I fra sidste sommer. Og jeg har ikke ændret mening. Jeg kommer aldrig til at kaste mig over og farve garn sådan andet, end fordi det er hyggeligt at sidde og gøre det sammen med Vina, som jo farver garn i vildskab. Og det er hyggeligt, når vi sidder sammen, men jeg kommer ikke til at sidde, og jeg har ikke nogen ambitioner om noget. Det gider jeg simpelthen ikke, for ved du hvad, når der er garnfarver, vi har så dygtige og talentfulde håndfarver her i landet. Jeg vil meget gerne betale for det arbejde, de laver. Fordi det her, det kan jeg på ingen måde leve op til. Og jeg gider ikke engang prøve. Jeg gider simpelthen ikke engang prøve at få det til at se sådan noget. Så, nu skal vi se, om jeg kan finde ud af at få det. Det jeg er nemlig heller ikke særlig god til det her med at få det. Og jeg ved, at hun har sådan en maskine, hun ruller det op på. Siger det, og så er den her bare... Ja, se, den er sletten allerede. Men skal nu, jeg vil lige vise jer. Prøv at se. Det er da for vildt. Det er da for vildt. Jeg vidste godt, at jeg ville betale en høj pris for at vikle det ud, fordi jeg kan ikke få det lige så fint. Og så kan jeg lige gøre sådan her. Jamen altså. Og det er jo efterårsfarver, så det er jo faktisk, altså det er jo virkelig, den hedder simpelthen Godt Krydret. Og det er den også. Så var der en lille mini med, der hedder Koral, og den kan man få øje på. Så det er sådan en, der skal ind i et eller andet, hvor den lige skal lave sådan et farvepop. Og så er der en, der hedder Fru Nørgaard. Den kan jeg sgu ikke rigtig blive med mig selv om, hvorvidt den kommer til at være super fin i et eller andet. Og igen som sådan en lille, det er en mini, der er kun 10 gram. Så det er en mini, 42 meter. Men
den er jeg sgu ikke helt. Den ved jeg ikke rigtig, hvad jeg synes om. Og jeg må sige, det ved I også. Altså, det er fandme sjældent, at jeg er skeptisk, kan man ikke kalde det, over for noget som helst, som Malene laver. Og jeg er stensikker på, at der er masser af jer derude, som synes, den er fin. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er med den. Måske er det den der fisende, fersken, gule halløj. Jeg ved det ikke rigtigt. Men jeg er ikke så... Men jeg tror, den bliver fin som sådan et pop inde i et eller andet. Så den nu, og det er jo en fin... Altså det her med de der små 10 grams fede, det er jo en super fin måde at sende farveprøver med ud, sådan så man får en idé om, hvad det er, hvordan det ser ud, inden man køber det. Fru Nørgaard kommer måske ikke til at købe korallen, måske heller ikke, men og det her, det kan man jo sige, det er en kæmpe farveprøve, men den kunne jeg godt finde på at have, og drømme om at få nogle flere af, og så lave et eller andet af. Ej, den er flot. Og nu har jeg glemt at sidde og kigge nedad, så I har fået masser af blåt genskin. Kæft, hvor irriterende. Nå, nej. Sådan der. Det sidste, det er faktisk også op fra et charme. Og det er noget, som jeg har... Det er noget, jeg har fået sendt for lang tid siden. Og jeg har haft det liggende, fordi jeg har ikke lige haft... Jeg kunne ikke lige finde det rigtige tidspunkt. Jeg kunne ikke lige sådan... det passede ikke lige ind i de der, ellers havde på programmet i podcasten. Nu vil jeg lige vise jer det fra. Og det er også reklame. Det er simpelthen... Posen har hun ikke sendt med. Den havde jeg selv liggende i forvejen. Men jeg har lagt det ned i sådan en pose. Det er det her gang her. Og jeg viste en lille smule af det, da jeg viste jer, hvordan man lavede, men det er jo ikke alle, det er sikkert ikke alle sammen, der har set mit afsnit af, hvordan man laver dominotæpper, men der viste jeg en lille smule af det. Men. Nu skal vi lige se her. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg ved, at tanken med at få det hjem, det var, fordi det skulle kunne bruges som alternativ til Let Lobby. Hvis man ikke lige bryder sig om Let Lobbys feel, som det hedder på dansk, så kunne man bruge det som alternativ i forhold til strikkefasthed og udtryk og mønster og flerfarvestrik og sådan noget. Og det vil det egne sig super, super godt til. Jeg synes simpelthen, det har nogle rigtig lækre farver. Man kan jo se inde på Charms hjemmeside, hvad for et farvekort de har. Og igen, jeg lavede jo en lille strikkeprøve. Så tager vi lige den gule af. Og da jeg lagde det ned i vandet, så blev det ultra blødt. Da det så var tørt, så fik det lidt af sin ruhed tilbage igen. Men det der sker, jeg puttede det ned i vasken med fingervarmt vand og noget af det her uldsæbe. Det der sker, det er jo, at det samler sig og bliver, altså det gør ligesom Let Lobby også gør. Det, og som alt uld jo gør, det filter en lille bitte smule sammen. Det ulder lidt. Men prøv en gang at se, hvordan tråden ser ud, efter det er blevet skyllet op. Det ligner jo faktisk fuldstændig Let Lobby. Eller måske endda deres det der udspundne garn. Sådan ser det ud, når det bliver vasket. Det består jo af 3 tråde, kan man se. Og det her, altså nu har I jo her i vinters, ved jeg, der viste jeg min første og stadigvæk eneste Let Lobby cardigan, som jeg har slidt fuldstændig sønder sammen i nu 3 sæsoner. Og jeg kan se, at det her, det vil være et super godt alternativ. Så altså, jeg har fået, så jeg kan strikke en sweater af det. Og grunden til, at jeg heller ikke rigtig lige har haft vist det frem, det er jo fordi, at i samme periode, som jeg fik det her, så besluttede jeg for Gud ved hvilken gang, at nu er jeg sur på min krop. Nu gider jeg fandme ikke strikke tøj til den, og jeg ikke kan styre min vægt. Og jeg har faktisk fået nok til, at jeg ville kunne, det ville også egne sig super godt til tæpper. Altså et rigtig lækkert vintertæppe. Det her, det er strikket på pin. Det kan jeg sgu da ikke huske, var det pin 4 eller 4,5? Det har nok været pin. Eller var det pin 5? Ja, det kan jeg ikke lige huske. Men I kan jo godt se,
altså det har den her, altså man kan putte sig i det, fordi det er ikke stift på nogen måde. Så det vil også egne sig super let. Og farvekortet, det er bare, nu har hun jo sendt farver til mig, fordi hun ved, at jeg er vild med efterår. Så det giver jo fuldstændig mening at sende noget vinter, eller sådan noget tykt garn her, i efterårsfarver. Der er brun, og der er grøn, og orange og gul, og så er der den her super lækre sejlgarnsfarve. Der er andre farver i farvekortet, og jeg kan altså godt, jeg er super glad for, at jeg har fået lov at prøve det. Og det vil jeg meget gerne slå et slag for, og reklamere lidt for. Og så vil jeg også sige, at jeg er super glad for, at Malene vil lade mig prøve det, fordi det med, at hun sender noget til mig, som jeg så fortæller lidt om, det giver mig mulighed for at prøve noget garn, jeg måske normalt ikke ville have råd til at købe. Og hun får jo så det tilbage, at jeg fortæller om det. Og jeg giver jo min ærlige mening, og indimellem så ved jeg godt, så kan jeg godt være en lille smule harsk, hvis der er noget, jeg ikke bryder mig om. Det bryder jeg mig om. Nå, jeg skulle måske lige fortælle, hvad det hedder. Det var jo en god. Jeg tager den her chokolade på her. Det hedder Delana Rusticus. Det er 100% Español Merino. Spanish Merino Wool. Woolen Spun One Ply. Og det løber, der står her pind 4,5 til 6, og det vil altså sige, at pind 6 er i hvert fald, altså 4,5, så får vi et tæt materiale, som varmer godt. Det løber 193 meter på 100 gram. Og det kan håndvaskes på 30 grader. Det er da lækkert. Nu går vi jo ind i en sæson, hvor det her, jeg kommer ikke til at arbejde med det før jeg får allerede hedetur ved tanken om at sidde med det lige nu. Og grunden til, at jeg egentlig godt kan klare at sidde med denne her, og ikke denne her, det er fordi den her, den er lige det mere ullede. Den her, selvom at det også er merino. Så den her, den er bare mere vinterullet-agtig, hvor den her, den er blød. Så der er simpelthen forskel på på den måde det føles på, men jeg tror godt I ved hvad jeg mener. Jeg skal i hvert fald prøve det. Og det kan være at jeg ikke er så sur på mig selv, når vi når til efteråret. Og så kunne det jo være passende at lave en eller anden dødlækker cardigan. Fordi nu har jeg jo ikke gang i 2 andre vintercardigans, som jeg stadigvæk mangler at blive færdig med. Så må jeg altså slå op ting mere. Men det her, det må jeg altså lige vente, fordi allerede, I kan ikke se det. Jeg har sådan et lag her af varme, så. Og det er bare, jeg sidder og tænker på, hvor varmt det er stadig. Nå, der røg ned på gulvet. Rustica, det ligger op hos et yarn, til hvis man vil prøve det. Så tror jeg faktisk, at jeg er ved at være nået til vejs ende. Og det gik jo egentlig meget godt. Gjorde det ikke? Det gik jo egentlig meget godt. Nå jo, jeg skal da huske at sige som det sidste, at i morgen, der er det jo den sidste lørdag i marts, og dermed går vi også over i sommertid. Der er jo delte meninger om, hvorvidt at sommertid er noget lort eller ikke. Jeg hører til dem, som glæder sig som et lille barn til sommertid. Jeg er fuldstændig upåvirket i min krop af sommertid. Og jeg har stor glæde af det ekstra lys, jeg får. Og det betyder også, at næste weekend, i næste uge, der er det den 6. april om lørdagen, og der skal jeg til Stevns. Der er strik på Stevns, og jeg kommer derop, ligesom jeg gjorde sidste år. Og jeg kan kun sige, at det glæder mig faktisk rigtig meget til. Jeg sparer lidt sammen, og håber, at jeg kan have lige præcis nok lommepenge, til jeg også kan snolde lidt dog. Jeg skal også have lidt benzin på bilen, forresten. Gud, det skal jeg lige huske. Altså se, det er jo lidt vigtigt. Det kan jo ikke være noget, jeg kun har sparet sammen til garn og snold. Der skal sgu da også være til benzin. Nå, det har jeg helt glemt. Ja, jeg ville jo nok opdage det, når jeg kom ud i bilen, og ikke kunne komme nogen steder. Nu skal vi se her. Jeg har da et billede af strik på Stevns. Har jeg ikke?
Nej, det ligger så langt tilbage. Det kan. Men jeg ved, jeg også har vist jer det opslag, der findes. Søg på strik på stævns inde på Instagram, hvis I vil have detaljerne for, hvornår og hvordan er det. Men det er den 6. april, og så vidt jeg husker, så åbner de klokken 10 og lukker klokken 4 eller sådan noget. Men adressen, den kan I selv lige google jer til. Og hvis der er nogen af jer deroppe, som hvis der er nogen af jer, der kigger med her, som kommer derop, og som gerne vil hilse på, så husk, jeg vil enormt gerne hilse på jer. Men husk endnu mere. I ved, hvem jeg er. Jeg ved ikke, hvem I er. Så hvis I kommer og hilser på, husk lige at sige, hvem I er. Fordi ellers så kommer der bare en eller anden forvildet fremmede dame op og siger, hej, og jeg står bare og tænker, hvem fanden er du? Så og man bruger jo ikke navnskilte. Så jeg vil sige, husk, hvis I kommer og hilser på, hvilket jeg selvfølgelig vil blive enormt glad for, at I gjorde, så skal I da lige huske at sige, hvem I er. Fordi det gør det altså noget nemmere. Og jeg vil sige, en ting er, at I præsenterer jer ved navn. Det kan godt være, at I siger, hej, jeg hedder Henriette, eller nej, jeg hedder Marianne. Og det er enormt dygtigt, fordi nu har jeg siddet og fortalt jer, at I skal huske at sige, at I hedder, hvad I hedder. Og det gør jeg så, hej, jeg hedder Marianne, og så står jeg og tænker, Marianne, hvem fanden er nu det? I skal bruge det alias, I har inde på Instagram, som jeg jo kender jer under. Eller herinde på YouTube. Så hvis I hedder Fejn Kost eller Krokus eller noget, så skal I bruge det navn, fordi så ved jeg med det samme, hvem I er. Jeg kender de fleste, jeg kan identificere de fleste af de identiteter, der følger mig inde på Instagram. Bagefter kan I så komme med jeres rigtige navn, men tit så ved jeg sgu ikke, jeg har jo blandt andet Gitte, som følger med hos mig, og som jeg også har fulgt med. Vi har fulgt hinanden i mange, mange år, og i mange, mange år har hun jo heddet Hundemoster. Og det vil sige, at jeg kender udmærket Hundemoster, men der gik fandme lang tid, før jeg fandt ud af, at Hundemoster hed Gitte. Så hvis Hundemoster havde mødt op på stævns og sagt, hej, jeg hedder Gitte, så havde jeg ikke anet, hvem hun var. Havde hun sagt, hej, det er Hundemoster, ja, så havde jeg vidst det lige med det samme. Og det er bare for at understrege, at jeg vil enormt gerne vide, hvem jeg taler med. Så det skal I lige huske. For så bliver man sgu sådan lidt, så kan det godt være, det er overvældende. Det er mindre overvældende, hvis det er, man får sat ansigt på. Ja, jeg tror, det var det. Nu kan jeg ikke lige komme på tanker mere. Jeg vil ønske jer en fortsat rigtig god påske. Jeg håber, I får spist en helvedes. Nej, der er sgu da en ting. Nu kommer jeg til at snakke om æg. Der er der en ting, jeg lige skal huske at adressere. For fanden. Fordi det ville jo ikke være mig, det ville jo ikke være Strik og Sludder, hvis ikke jeg lige havde en mening om noget. Og lige nu, der er jeg simpelthen nødt til at runde det her gokgakkede flip, som er overalt i øjeblikket med, at vi skal strikke høner. Fordi de er skidesøde. Altså, ingen tvivl om det. Første gang jeg så den her emotional support chicken, det var en gang i januar, hvor de to gutter, Niels at the Ready, de sad i podcasten, og den ene af dem, han havde simpelthen strikket sig sådan en emotional support chicken. Han sidder i armen. Kæmpe høne. Og da jeg så den, så tænkte jeg bare, jo, jeg synes, det var sjovt. Slet ikke noget der, det gider jeg sgu ikke. Og så tænkte jeg, altså det kan gå to veje. Enten så bliver det dette års nye Sofie-skarf, eller også så ryger den ud i glemslen og bliver kun til noget, man kan se over i USA. Men den er altså simpelthen gået sin sejrsgang, så nu har enhver podcaster og Instagram-profil jo med respekt for sig selv strikket sig en skide høne. Hvilket har resulteret i, at nu vil jeg ikke have nogen. Jeg har opskriften, og jeg var faktisk i gang og havde besluttet mig for, at jeg ville også have en høne. Og nu har det bare sådan, nu gider jeg bare ikke. Fordi nu har alle den. Og jeg havde faktisk endda planlagt, at jeg ville strikke flere, fordi så ville jeg strikke dem, så lave dem som dørstopper. Jeg kan ikke huske, hvem det var, der sagde det. Og det var en super god idé. Så ville jeg strikke den som dørstopper til begge mine børn og min mor, og jeg ville selv have en. Og ved I hvad? Den høne, den er død. Den har simpelthen lagt så mange æg, så den er faldet død om. Og måske jeg laver en på et tidspunkt, men det bliver ikke lige nu, fordi nu er jeg faktisk sådan lidt, nu er det ikke sjovt længere. Nu er de alle vejen. Nu er der gået fuldstændig gok i det, så jeg tror, jeg venter med at lave min egen høne til et andet tidspunkt. Men søde det er de, og der er virkelig mange søde eksempler på farvekombinationer og rester af garn. Altså det er jo en god reste ting, man kan lave. Jeg laver den altså bare ikke lige nu. Jeg fik sgu nok. Men det er jo typisk. Altså nogle gange så
Det er jo også lidt det sådan, det er gået med alle de der petit nit opskrifter. Der er så mange, der har lavet dem, så nu gider jeg ikke. Og det er ikke, fordi der er noget galt med dem, eller de er grimme, eller uanvendelige, fordi det passer jo ikke. Så synes jeg bare, det kan være sjovt, eller så synes jeg bare, det er rart at gå en anden vej. Så det kunne være, at jeg skulle lave mig en emotional support donkey, eller der er jo super mange strikkede dyr af enhver art i omløb. Så jeg kan jo bare finde mig noget andet. Ja, det må vist være nok. Så er vi tilbage til udgangspunktet. Kan I have en rigtig god påske. Vi ses igen, når jeg lige synes, jeg har den energi, der skal til. Jeg håber ikke, at det bliver for bøvlet, det jeg har siddet med. Og mens vi sidder stadigvæk, så kan jeg blive ved med at se det der skide genskin, og det irriterer mig. Der er simpelthen, jeg glemmer at holde hovedet nedad. Så det må I leve med. Jeg må også leve med det, selvom jeg synes, det er lidt sådan. Vi ses om en uges tid, eller mere. Kan I have det godt? Hej hej.